Sidste gang I så Asbjørn, var han blevet fuldtidsalkoholiker. Så endelig fik vi til at stoppe, tak fordi I sendte alle de penge til os. Nu er det, er der sket noget meget, meget værre. Okay, husk. Fuck. Jeg vinder. Goddag. Money. Yeah. Money. Money. Come on. Giv nu noget til ham, mand. Nej, han kan ikke tåle det, mand. Hvad med at gemme det til os? Ja, ja, gemme det til os, mand. Hallo, mand. Hallo. Hallo. Det er hash. Siden han er blevet venner med Jonas, så er han altså blevet, så han rådt vandpimsen cirka 5 gange eller sådan noget om dagen. Det er helt vildt. Nej, det er 20 gange. Mindst. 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 I går der røg 100. Det er ikke min skyld, at han ryger. Jeg røg bare, og så kom han og spurgte, om han måtte smage. Så ja. Og egentlig, hvad er forskeden? Bare fordi jeg også havde lidt alkohol ned for at lokke ham. Sådan er det jo. Man skal hygge sig med sine venner. Jeg vidste godt, at han var alkoholiker. Men altså helt seriøst, nu har han begyndt på det, at det skulle da mange gange være. Jeg vil have, at I skal sætte penge til det her nummer her. 45 YYY. Når vi har penge nok, så finder vi et alternativ til Asbjørn. Hvad fanden, mand, din afhængige stod? Hallo? Det var ikke til mig! Jo, det var Markus' stue! Det var ikke chikant, mand! Skål! Slå Torbjørn ned, og så tager den. Eller lige når Torbjørn giver til mig, så hopper du ind og tager den. Ja, jeg kører det. Lad os gøre det. Så pas på den der, okay? Ja, ja, bare roligt. Asfalt, så plejer vi bare. Det begynder også at smage lidt af kul. Så står bare vi bare, hvis du skal gøre klar. Nå, men ellers så skulle du bare puste ud, var ikke noget med det? Jo, bare lige eventuelt puste lidt ud, og så sådan der. Hvad er det her? Ud på de her bælte. Er klar? Torbjørn giver den til Markus, så ja.